Problem. Den slukker tørsten fremragende, men opfattes som uoriginal. Årsag. Flasken er en almindelig dansk sodavandsflaske, og den lyder og smager som de udenlandske colaer. Nye forsøg er imidlertid iværksat for at gøre Jolly Cola til den mest sexede cola i verden. Vi eksperimenterer med lyden, når man åbner den. Konklusion. Ideen er fundet morsom, men alligevel opgivet. Cola handler jo ikke om sex, men om tørst. Derfor vil en Jolly Cola fortsat lyde som følger.